Aktieligaen 2023 er skudt i gang, og det er tid for, at I også derude skal overveje, om ikke I skulle have et hold med i netop Aktieligaen, så I kan blive Danmarksmester i investering. Det er der to herrer, som jeg har fået besøg af her i studiet. To yngre herrer fra Unge Aktionærer, som har gjort. Og det er dig, Josias Fagerland. Mm, ja, og så Markus Bay Vedby. Godt. Du er også investor og nu også med i Aktieligaen. I har lavet et hold sammen, ved jeg. Du er holdkaptajn? Jeg er holdkaptajn. Unge Aktionærer København hedder vi. Ja. Og du, hvordan var det foregår? Man går ind på shareholders.dk, tilmelder sig? Det er super let. Du går ind på hjemmesiden, du skriver din oplysning ind, og så får du en mail tilsendt, hvor du kan melde dig til og din medspiller. Så. Ja, det er minimum fem deltagere, som jeg husker, der er op til otte. Så det vil sige, så sender du ind, hvem du har med på holdet. Og du har så valgt at invitere Markus med og andre. Ja, præcis. Fordi du tror, du kan slå ham? Eller? Nej, han er en god hjælperytter. Lad os kalde ham med. Nej. Men det er jo sådan, at man internt på holdet konkurrerer, men så derudover, det i virkeligheden gælder om, det er, at hele holdet konkurrerer mod andre hold rundt om i landet. Ikke? Så det er det, vi skal se på, og jeg har jo kaldt programmet Sådan investerer jeg min første million i Aktieligaen, fordi det er jo 1 million kroner, man får fiktivt stillet til rådighed, som man skal investere. Og I er begge to indvillige i at fortælle os lidt om, hvordan I vil investere jeres 1 million kroner, i hvert fald til en start i Aktieligaen. Og Markus, vi starter med dig. Ja. Du har, hvad har du valgt af aktier? Bare lige for sådan helt overordnet. Jeg har kigget ned i en dansk skuffe, hvor vi går ind og kigger på nogle danske selskaber, hvor jeg forstår deres produkt og hvad de producerer, ja. Og så også nogen, der genererer et fornuftigt overskud. Du tænker at til en start investere, det er maksimum 200.000, man kan investere. Ja. Så det vil sige, jeg har bedt dig om at tage fem. Kommer der flere med, tror du, eller er det de fem, du regner med? Jeg tror hovedsageligt, at jeg vil fordele de 1 million kroner ud på fem af dem. Ja. Og det kunne være de fem her, så det er vi glade for. Men lad os kaste os ud i dem. Det er jo mange af dem velkendte navne. Det er både lidt større selskaber, men du har også taget midcap-selskaber med. Så lad os prøve at kaste os ned i dem. FL Schmidt som den første. Prøv at fortælle, hvad det er for et selskab, og hvorfor du har valgt det. Ja, det er jo et stort, tungt ingeniørselskab, som har to hovedafdelinger, et cementafdeling og så en mineindustri, hvor de laver maskiner til at udvinde metaller. Ja. Og der tror jeg egentlig, at FL Schmidt spiller super godt ind i den grønne omstilling. Vi har super stort behov for alle de metaller, de udvinder. Mm. Og så har de også et mål om at være fri fra CO2 i 2030. Ja. Så der tror jeg egentlig, at de kommer til at have en stor konkurrencefordel, og derfor har jeg valgt at investere i FL Schmidt. Det er et selskab, som har, kan man sige det på jysk, sådan gået sidelæns i en del år, ja. og også været lidt udskældt, måske for at være sådan lidt i den gamle industri, men som har vendt sig om. Og sådan, så har du taget en kursgraf med, der viser, at siden november, som jeg kan se det, så er den virkelig taget fart. Og det tror du på fortsat? Ja, det tror jeg egentlig også, og jeg tror også, at man skal gå ind og forstå, hvordan FL Schmidt smelter ind i den grønne omstilling. Ja. Fordi tit, når vi tænker på den grønne omstilling, så er det vindmøller eller solenergi. Men hvis vi lige går et skridt tilbage i værdikæden, så tror jeg, at vi har behov for alle de her metaller. Mm. Og der ser jeg FL Schmidt som en god kandidat. Og den her ligger cirka i 270 plus minus lige, når vi taler den her dag. Og den har været op i 400 i 2018. Så du tror på, at den inden for en 4-5 måneder kan gøre det godt? Ja, det tror jeg væsentligt. Jeg tror også, det er en, der vil lægge en god bund i vores samlede portefølje. Ja, det kunne også være en, du holdt på i lidt længere tid. Hvis det var muligt. Yes. Jamen, så tager vi videre. Og det er Solar, du har taget som, den næste virksomhed. En virksomhed, som ligger i Jylland et sted? Ja, det ligger i Vejen. Og det er også en af de aktier, som spiller ind i den grønne omstilling. De er en elgrossist, som leverer kabler, stikkontakter, men også større ting som solceller, elladestandere. Og hvis vi skal i mål med den grønne omstilling, og at alle fossilbiler bliver udfaset for 2025, så bliver der et massivt behov for at investere i elnettet, og også elladestandere. Så der ser jeg, at Solar igen går ind og understøtter den grønne omstilling og den infrastruktur, som vi har behov for. Og nu skal jeg jo bare løfte en lille fli af sløret for, at Josias ikke helt har den samme investeringsstrategi. Der er langt fra vejen til Californien. Til Californien, ja.
Så du er ikke lige med på de her selskaber nu? Ej, jeg kan godt lide vejen, men jeg tror, jeg har skruet lidt op for risikoen nu, når det ikke er mine egne penge. Okay, så du går lidt mere, hvor jeg fornemmer en solid dansk investering. Jeg ved ikke, om vi kan få sliden på i forhold til kursgrafen, men jeg kan i hvert fald se, at det er et selskab, som har gjort det godt, eller hvad kan man sige, som egentlig ligger lidt, ja, den har haft en enkelt top omkring kurs, jeg tror det var 600 eller 850 eller sådan men, noget. Ja, de betaler altså også væsentligt høje udbytter, så det er også noget af det, der spiller ind i grafen. Ja, okay. Så det er det, der spiller ind. Den ligger ellers, som mange af de her midcap-selskaber gør, så ligger de måske og har et lidt stille liv. Er der noget, du... det man også kan se, så det er jo, at hvis der er jo færre aktier, så hvis der lige pludselig kommer mange gode nyheder, så er det også, at den kan eksplodere, fordi man kan forestille sig, at der er simpelthen en snæver tunnel, man skal igennem, hvis man skal købe ind i aktien. Så der er også et højt kurs. Der er jo lige det, at kursen kan gå højt. Ja, ja. Så det er en af dem der, som, hvor i virkeligheden der kommer konkurrencemennesket også op i dig, og se om vejen kan slå Californien. Så super spændende at følge Solar. Så har du taget et andet small midcap selskab med, Scarco, som jeg selv har fulgt lidt. Men prøv at fortælle, hvad de laver. Ja, altså Scarco har også to forretningsområder. De har et, hvor de har betonblandingsanlæg, som er 40% af deres omsætning, og så har de så et forretningsområde, de kalder vibration, hvor de laver sorteringsanlæg, som egentlig kan skille affald fra hinanden, sådan så der er nogle fine videoer på YouTube, hvor de skiller glas fra noget stort affald. Og der ser jeg dem også gå ind i den grønne omstilling, egentlig, fordi vi har et kæmpe behov for at genanvende de materialer, som vi bruger, og så det ser jeg spiller stort ind i cirkulær økonomi. Og det er også udstyr til minedrift, og det er udstyr til grusgrave, gravninger og andet, som jo læner sig lidt op af det, F.L. Schmidt gør. Ja, lige præcis. Ja, så den er henne samme i boldgaden. Ja, lidt mindre. Men også med en kursgraf, der er faktisk stort set ligesom F.L. Schmidt fra november tager en tur op. Så må vi håbe på, at det fortsætter. Det er spændende at følge med i. Ja. Og så har du taget ALK, Albello, som er et, tror jeg, for mange af investorerne og medlemmerne i Dansk Aktionærforening, et selskab, man har fulgt i mange år. Fortæl lidt om dem. Ja, de producerer medicin til allergier. Ja. Og det er jo også et selskab, der kan være lidt mere tubange i, hvis de nu kommer ud med nogle forsøg, som har gået godt. Mm-hmm. Og de fortæller, at de har en stor vækst fremadrettet, så det håber jeg også kommer til at afspille deres graf. Det er jo en af dem, som ligger i porteføljen hos mange, og som du siger, mange tror på, kan potentielt gøre det godt at springe banken, men det var også en dyr aktie, ikke? Jo, de er mere dyre prissat forhold til de forrige tre aktier, så det er også, der er en større risiko, hvis man sammenligner de priser. Du satser på en hård pollensæson. Ja, allergi, så gør jeg ikke. Ja. Må ned og købe noget, ikke? Så vi kan få gang i det. Og så er du gået lidt imod strømmen med den sidste kandidat, DSV. Når vi ser i hvert fald ind i medlemskaren hos os, så er DSV jo den aktie, der har gjort det rigtig godt for mange danskere. Ja. Men ikke den aktie, der måske står øverst på topscore-listen. Hvorfor har du taget DSV med? Jeg synes, DSV er et super cool selskab, der er super dygtige til faktisk at tjene penge og aflæse, hvordan økonomien og verdenssituationen ser ud, og så justere deres virksomhed i forhold til det. Ja. Og så DSV er jo super god til at opkøbe virksomheder, og det er jo ikke et specielt produkt, de har. De fragter noget fra A til B, så en måde at vækste på i den marked, det er jo at opkøbe, og det er de virkelig dygtige til. Jeg synes, Markus, respekt for også, at du på uddannelsesplanet også tager det, jeg vil kalde de langsigtede briller. Der er jo en anden her, der står her, der tilsyneladende kører mere konkurrencepræget ind. Altså, hvad er dine bemærkninger til din holdkammerat, er det jo? Altså, hans portefølje. Ja, jeg vil sige, at Markus er langt mere fornuftig end mig, og det gælder ikke kun de her udvalgte. Så hvis det her var et cykelhold, hvem var Markus så, og hvem er du så? Det skal jeg ikke kunne sige. Sprinterne og eller den holdkaptajnen, eller hvad? Ja, måske, eller sportsmanageren i bilen. Det er den forkerte vej, Gud. Så du, det kommer vi tilbage til i et andet afsnit, hvor vi ser på dine sprinterkandidater. Men Markus, tusind tak, fordi at du vil dele dine kandidater med os, og så glæder vi os til at følge både jeres hold, men også dine aktier her i Aktieligaen. Så tak, fordi du kom. Tusind tak. Og til jer derude, tak fordi I har set med. Nu har I fået et bud på, hvordan man kan investere 1 million kroner i Aktieligaen. Vi håber, I også vil være med. Gå ind og kig nærmere på shareholders.dk, tilmelde jeres hold, og så er I også en del af konkurrencen.